Jeg vil godt starte med at byde velkommen her til Posten. Det har været noget af et musikår i år, og der har været rigtig mange gode bands op. Og jeg har set rigtig mange gode koncerter, det vil jeg I har. Og det har været helt vildt at opleve så mange gode guitarister og sanger og alle mulige andre, der har været her. Og så har vi bare stillet fuldstændig af hele året. Ja! Jeg bliver bare så fin, når jeg drikker nu! Lillebo, ikke igen! Altså, jeg håber godt, at du bliver klar til Odense Live-prisen den 27. januar, Marker. Så den ud!